Og 4 kroner hvad? Nej, du får ikke penge. Til bestad. Men jeg var så kom den her så op igen. Nej, det skal jeg ikke. Ej! Ayo! Captain Jack, min mor hun hedder Jack Black. Ah! Det er okay. Nico tør ikke. Nico han tør ikke. Hey, jeg selv nu han tør ikke, så kan han selv lade bare. Jeg skal fandme ikke lave det, mand. Så er det ikke? Så gå ned og op. Nej, jeg gør ikke. Crime Rider. Slam. Ja, ned her. Oh shit. Kom The Wild Forest. Ja, kom her. Du glider ved mig på det. Ui, jeg graver. Jeg graver lige med. Og så er der pigtråd, så er der byggemateriale. Ja, der er overalt. Det er rigtig bedst med fucking tråd. Au. Fedt, hele var film. Nej, jeg gør det. Jeg er ligeglad. Hvad var hængt fast i en t-shirt? Au. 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 Og for helvede, det går sgu ondt der. Vi kan ikke komme ud der. Jeg bløder. Kom nu. Skal jeg holde i kamera? Du kan ikke komme ud. Ja, jo. Jo, du kan. Kom her. Hold. Filmer du? Han filmer sgu. Jeg har gjort det med barrieren. Kom. Jeg har lige brændt mig på 400 brænde, eller kom nu. Ja, tag fat. Jeg er så træt af at trække vejret. Hov. Hov. Ah. Holder du den der fedt, der?